Lad os bede. Gud Helligånd, vi beder, at du vil komme til hver eneste af os. Rensag os, Gud, og kend vores hjerter. Prøv os at kende vores tanker. Se, om vi er på smertens vej og led os på evighedsvej. Herre, forbarm dig over hver eneste af os nu. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Jesus sagde, elsker I mig, så hold mine bud, og jeg vil bede faderen, og han vil give jer en anden talsmand, som skal være hos jer til evig tid. Sandhedens ånd, som verden ikke kan tage imod, fordi den hverken ser eller kender den. I kender den, for den bliver hos jer og skal være i jer. Jeg vil ikke efterlade jer faderløse. Jeg kommer til jer. Endnu en kort tid, og verden ser mig ikke længere. Men I ser mig, for jeg lever, og I skal leve. Den dag skal I erkende, at jeg er i min fader, og I er i mig, og jeg i jer. Den, der har mine bud og holder dem, han er den, der elsker mig. Og den, der elsker mig, skal elskes af min fader. Også jeg skal elske ham og give mig til kende for ham. Amen. Teksten, som vi lige har lyttet til, er fra Jesus' samtale med sine disciple, inden han skal lide og dø og opstå. Han har i det foregående fortalt dem, at han går bort for at gøre en plads rede for dem. Og i teksten til i dag siger han, at han ikke vil efterlade dem faderløse, men at han kommer til dem. Jesus siger også, at han vil bede faderen, og han vil give dem en anden talsmand, som skal være hos dem til evig tid. Ordet talsmand, det betyder en, der er tilkaldt som hjælper og trøster. En advokat. Sådan har Jesus jo været for dem, der fulgte med ham. Han har været deres talsmand. Hans ord har født et nyt liv i dem. Og han har helbredt syge, givet nyt håb. Han har hjulpet og trøstet. Ja, han har ved sit ord opvagt døde. Men nu vil Jesus sammen med faderen komme til dem og være nær på en ny måde. Ved en anden talsmand, sandhedens ånd, Helligånden. De vil ikke kunne se ham, som da han gik omkring her på jorden. Men han vil være lige så nær som tidligere, ja faktisk endnu nærmere. Han vil tage bolig hos dem, siger han. Ja, tage bolig i deres hjerter ved Helligånden. Det er det, Jesus siger i teksten til i dag, hvor faderen og sønnen og Helligånden er knyttet sammen og også knyttes sammen med dem, der tror på Jesus. Den dag skal I erkende, at jeg er i min fader, og I er i mig, og jeg i jer. Og så er der noget afgørende, vi skal have med i dag. Pinsedag. Ordet og ånden hører sammen. Jesus siger det i afsnittet lige efter teksten, men talsmanden Helligånden, som faderen vil sende i mit navn, han skal lære jer alt og minde jer om alt, hvad jeg har sagt til jer. Altså ordet og ånden hører sammen. En svensk teolog, Hugo Odeberg, han siger i en pinseprædiken, at
Kristi ord og evangelium er en uudtømmelig, uendelig, dyb skat, som overgives til den skare mennesker og til hver enkelt, som elsker Kristus. Og så spørger han, hvad er det vigtigste, de kan gøre med denne skat, såvel for sig selv som for kommende slægter, spørger han så. Og så svarer han, jo, det er at bevare den som noget ubeskriveligt dyrebart og helligt. De har fået hele denne skat, hele evangeliet, hele denne ubegribelige rigdom af Kristi liv, lære, forsoning, overgivet, siger Odeberg. Altså det, man skal lægge mærke til, det er, at det, han begynder med, eller det, han ligesom lægger vægt på, ja, det er ordet. Det er ordet, han lægger vægt på pinsedag. Og det skal vi mindes om også. Ordet og ånden hører sammen. Ved sin fødsel, sit liv, sin lidelse, død og opstandelse, har Jesus sejret over vore fjender, over synden, døden og djævlen. Han har købt os fri fra Guds retfærdige dom. Gud sendte sin søn til os, fordi ingen af os selv kunne sejre i denne kamp og købe os fri. Jesus kom som vor talsmand, vor advokat, og betalte for vores synder med sit liv. Det er denne uudtømmelige, dybe, uendelige skat, vi har fået i evangeliet, i Guds ord, og den skal vi bevare. Dog må der nødvendigvis ske noget mere, siger Luther et sted, for selvom jeg hører det, om den her skat, ja, så er det dog ingen selvfølge, at jeg også tror det. Men ånden trykker dette budskab ind i hjertet, så det bliver hængende der. Kristus har udrettet alt. Han har sejret over døden, for du skal være herre over alle ting med ham, siger Luther videre. Men skatten er endnu ikke delt ud. Det gør Helligånden og siger dig det i hjertet, så du må erkende, at du er en af dem, som Kristus har frikøbt, siger Luther. Altså Helligånden deler skatten ud og trykker skatten, evangeliet om det fuldbragte, ind i dit hjerte. Det var for dig, du er fri. Vi skal om lidt synge med Brorson, der beskriver, hvad der sker, når skatten bliver delt ud. Onde vi varer og døde som stene, hårde i hjertet som marmor og stål. Det var din mægtige styrke alene, som os fik reddet og nåede sit mål. Og hør så, hvad Brorson siger. Lod os ved ånden i ordet fornemme frelserens levendegørende stemme. Onde vi varer og døde som stene. Ja, det havde apostlen Peter erfaret i sit eget liv. Han havde jo lovet Jesus troskab. Men da Jesus blev taget til fange, og det tilsyneladende blev farligt at være disciple, fornægtede han Jesus. Men nu, pinsedag, stod han frem sammen med de andre disciple og forkyndte frimodigt om Jesus. Det var ikke, fordi det var mindre farligt nu. Det var det slet ikke. Når vi læser lidt videre i apostlenes gerninger, så læser vi faktisk om, at han kom i fængsel, endda med udsigt til at blive halshugget. Men hvad var der sket? Han var blevet fyldt af Helligånden. Onde vi varer og døde som stene. Det var også det, dem, der lyttede til apostlen Peters pinseprædiken, pludselig så, at de var. De havde jo korsfæstet Guds søn. Et af afsnittene efter den tekst, som Olaf læste for os, der hører vi om, hvordan apostlen forkynder ordet om korset, om Jesu død og opstandelse for jøderne. Og så står der, da de hørte det, stak det dem i hjertet, og de spurgte Peter og de andre apostle, hvad skal vi gøre, brødre?
Og svaret lyder, omvend jer og lad jer alle døbe i Jesu Kristi navn til jeres synders forladelse, så skal I få Helligånden som gave. I teksten til i dag, der taler Jesus om sandhedens ånd, som verden ikke kan tage imod, fordi den hverken ser eller kender den. Gud må stikke jøderne i hjertet, så de erkender, at de er fortabte og omvender sig. Han ønsker nemlig at frelse. Og når Gud stikker jøderne eller os i hjertet, ja, så er det ikke for at gøre os ondt, men for at vi skal frelses fra fortabelsen. Så hørte vi i teksten fra det gamle testamente, fra Jeremias' bog, om hvordan den nye pagt, Jesus stiftede ved Helligånden, bliver skrevet i Guds folks hjerter. Det profeterer Jeremias om. Jeg lægger min lov i deres indre og skriver den i deres hjerter. Og skal du lægge mærke til det sidste, der stod i teksten, som vi lyttede til. Jeg tilgiver deres skyld og husker ikke længere på deres synd. Jeg tilgiver deres skyld og husker ikke længere på deres synd. Altså det er ved korset, Helligånden skriver det her ind i Guds folks hjerter. Den gamle pagt med alle dens love og forskrifter og ofre kunne ikke gøre Guds folk retfærdige. De mange ofre kunne ikke føre den, der dyrker Gud til målet, som det står et sted i Hebræerbrevet. Der manglede altid noget. Og når vi ser ind i os selv, ja, så mangler vi også altid noget. Og hvis vi bliver ved med at se længe nok, ja, så mangler vi som end det hele. Du og jeg har brug for en pagt, der ikke bygger på, hvad vi skal gøre eller være, men på, hvad en anden har gjort og er for os. Og denne pagt findes virkelig. Det er vores hemmelighed. Der er mange, der ikke ved, at den findes, men den findes virkelig. Der står om Jesus som den sande ypperste præst, at han ikke med blod af bukke og kalve, men med sit eget blod gik han en gang for alle ind i det allerhelligste og vandt evig forløsning. Den pagt, som et hvert menneske har brug for, den findes, og det er vores hemmelighed, at vi kender den og må dele den med andre mennesker. Andre mennesker, der både søger den og ikke søger den, eller måske ubevidst søger den. Vi har alle brug for, at Helligånden vil trykke ordet om denne evige forløsning, som Jesus har fuldbragt ind i vores hjerter. Rosenius, han beskriver et sted forskellen mellem det kristenliv, som jeg lever på min egen omvendelse og på min egen selvforbedringsvej, og det kristenliv, der er født af ånden. På min egen selvforbedringsvej, der siger jeg, og bare jeg kunne være, kunne gøre, kunne kæmpe, våge, bede, som jeg burde. Men når ånden oplyser mig om, hvad Jesus har gjort for mig, så siger jeg, og det er bare det, Jesus er. Det, Kristus har gjort. Det, Kristus har stridt, har bedt, har udrettet, som holder. Og det er nok for mig. Jeg døde, jeg kom skammeligt til kort med min omvendelse og forbedring, men tænk, jeg fik alt på en gang i ham, som elskede mig og gav sig selv hen for mig, siger Rosenius. Og hvad er det godt at høre? Elsker I mig, så hold mine bud, siger Jesus i teksten til i dag. Men har vi da ikke lært, at det er ikke ved at holde budene, vi bliver retfærdige? Jo, men det er jo heller ikke det, Jesus siger. Han siger, elsker I mig,
så hold mine bud. Og jeg kom i den her forbindelse til at tænke på kvinden, der blev grebet i ægteskabsbrud, og som de skriftkloge og farisæerne kom hen med til Jesus, for at han skulle dømme hende. Jesus siger til hende, gå og synd fra nu af ikke mere. Og det er det jo dybest set det samme, Jesus siger til hende, som han siger til sine disciple og os i dagens tekst. Når han siger, at hun ikke skal synde mere, ja, så er det jo det samme som at sige, at hun skal holde hans bud. Men der er jo sket noget afgørende, inden Jesus siger disse ord til hende, ligesom der også er til de disciple, Jesus taler til i teksten til i dag. Kvinden var blevet mødt, ikke med den dom, hun vidste, hun fortjente efter loven, men med Jesu ufattelige kærlighed og tilgivelse. Og når Jesus ikke dømte hende, ja, så var det jo dybest set, fordi han selv en dag tog den dom på sig, som hun havde fortjent. Og nu blev hun mødt med evangeliets nåde. Og så siger Jesus de ord, gå og synd fra nu af ikke mere. Til dem, der har mødt Jesu kærlighed og taget imod det, der lyder de ord, Jesus siger i dag til os. Elsker I mig, så hold mine bud. Ikke for at blive retfærdig, men fordi du er det og ønsker at leve som Guds barn. Man kan også nævne et andet sted, som apostlen Johannes siger. Han siger om kærligheden. Deri består kærligheden, ikke i, at vi har elsket Gud, men i, at han har elsket os og sendt sin søn som et sonoffer for vores synder. Så hørte vi i epistelteksten om de fromme jøder fra alle folkeslag, der hørte evangeliet pinsedag, og gennem dem blev evangeliet på forskellige måder sikkert spredt. Og når vi så læser videre i apostlenes gerninger, så hører vi om, hvordan evangeliet bliver forkyndt for de folk, der boede nord fra Israel og i Lilleasien, og derfra videre til Grækenland. Adskillige gange så blev dem, der forkyndte evangeliet, forfulgt. Vi læser også i apostlenes gerninger om Paulus, der overværede steningen af Stefanus, men senere blev omvendt og forkyndte evangeliet i landene omkring Middelhavet. Og det er mærkeligt at tænke på, at mange af de steder, som Paulus besøgte eller senere skriver brev til, de ligger faktisk i det nuværende Tyrkiet, hvor der i dag kun er ganske få kristne menigheder. Apostlenes gerninger slutter jo med, at Paulus kommer til Rom som fange. Og i den forbindelse, der har jeg lyst til at tage noget frem her. Jeg ved, jeg har nævnt det en gang før, men jeg har lyst til at nævne det igen. Noget, jeg en gang for mange år siden læste i en bibelkommentar. Da Paulus kommer til Rom, der er der nogle kristne, der altså åbenbart ved, at han kommer. De er gået ud for at møde ham. Og da Paulus han ser dem, så står der noget. Det er kun nogle ganske få ord, der står i slutningen af apostlenes gerninger, der står, at han takkede Gud og fik nyt mod. Paulus takkede Gud og fik nyt mod. Hvis man ligesom har læst det her i en sammenhæng og læst de foregående kapitler i apostlenes gerninger, ja, så læser vi faktisk om en meget farefuld skibsrejse, hvor Paulus er med, altså som fange. Men selvom han er med som fange, så er han den, der holder modet oppe hos sine medpassagerer, både besætningen og de andre fanger, der er med. Han bliver på en måde, hvad kan man sige, en leder, som man lytter til og holder modet oppe, rent menneskeligt set. Men Paulus, han har også selv brug for nyt mod, og det fik han ved mødet med de andre kristne. Og det synes jeg, det er meget tankevækkende, det her.
Vi siger i trosbekendelsen, nu brugte vi den nikænske i dag, men ellers så siger vi, vi tror på de helliges samfund. Ja, fordi her får vi nyt mod. Vi får nyt mod sammen ved at være sammen om ordet, ved at synge sammen. Også i hverdagen ved at opmuntre hinanden, for eksempel gennem en sms. Vi får nyt mod ved at være sammen her søndag formiddag. Det havde Paulus brug for. Det har vi også brug for. På et tidspunkt, der kom evangeliet også her til Danmark. Der var flere missionærer, der havde forkyndt evangeliet her. Der var blandt andet en engelsk missionær. Ja, så var der Ansgar også. Og der var helt sikkert nogen, der havde taget imod. Men det sådan afgørende, det sker med Harald Blåtand omkring 960. Og efter traditionen, ja, så omvendte Harald Blåtand sig efter et gilde, hvor man havde diskuteret om det var Kristus eller de hedenske guder, der var de stærkeste. Og så er der en præst, Popo, han siger, at der er en eneste sand Gud og Fader, og hans enbårne søn, vor Herre Jesus Kristus og den hellige ånd, mens afguderne er dæmoner og ikke guder. Og kongen spurgte så, om han var villig til at bevise denne tro. Popo beviste dagen efter sin tro ved at bære et stykke glødende jern, uden at der skete noget med hans hånd. Jeg går ud fra, at mange her kender den her beretning. Og derefter der omvendte kongen sig og besluttede at ære Kristus alene som Gud, og han bød de folk, som han herskede over, at de skulle forkaste afguderne. Og han viste også præsterne og Guds tjenere skyldig ære. Sådan siger traditionen. Og det kan sagtens være gået sådan til. Der er vist nogle teorier om, at det der måske ikke er sandt. Og det vil jeg ikke påstå. Jeg vil ikke sige, at man skal ligesom sige, at det her det er sandt. Der er forskel på, hvad vi læser i Bibelen. Det holder vi fast ved. Det siger vi, det er sandt. Det her, det er noget andet. Det har ikke den samme. Og det er ikke for at begynde at diskutere, om det nu kan være sandt eller ej. Nej, men det kan meget vel være sket sådan. Det kan meget vel være sket sådan, som vi hører her, og som traditionen siger. For vi tror på Helligånden, og vi tror også på Helligåndens gerninger i vort folk. Vi tror på, at Gud ved tegn og under bereder vej ind i menneskers hjerte, ligesom vi læser om i apostlenes gerninger, og ligesom vi hører om i beretninger fra missionsmarken i dag. Jeg kommer lige tilbage til det om lidt. Når jeg nævner det her, så er det ikke for ligesom at sige, jamen, for at sige, at man skal mene det her. Og som sagt, så vil jeg ikke sige selv, at det er 100% sikker. Men jeg har lyst til at understrege noget. Der er så mange såkaldte eksperter, der vil sige, at Harald Blåtand, han gik over til kristendommen, fordi der var en politisk fordel ved det. Og det kan da også godt ske, der var det. Men, og når man ser sådan udsendelser i tv om kristendommens historie eller andre emner om tro, ja, så kan man ofte have sådan en underlig fornemmelse, når man lytter til de der eksperter, der udtaler sig. De ved altså ikke, hvad det er, de taler om. Jeg læste for et stykke tid siden en bog om Luther. Og det var på mange måder en rigtig god bog. Den var skrevet af en meget, meget dygtig og grundig tysk historiker. Og der var virkelig meget at hente i den bog. Men når det galt det allerinderste i troen, så kunne jeg ligesom på et tidspunkt tænke, det kender han ikke. Og Jesus taler i teksten i dag om sandhedens ånd, som verden ikke kan tage imod, fordi den hverken ser eller kender den. Det samme apostlen skriver et sted, et sjæleligt menneske tager ikke imod det, der kommer fra Guds ånd. Det er en dårskab for sådan et menneske. Og det kan heller ikke fatte det, for det bedømmes kun efter åndens målestok. Og når jeg ligesom går lidt ud af det her, så er det for at sige, kære menighed, når I ser noget på tv, eller læser noget i avisen, eller historiebøger om den kristne tro, så vær forberedt på, at dem, der udtaler sig, simpelthen ikke ved,
hvad de taler om. De kan menneskene se, at være meget kloge og dygtige, have fine titler osv., og man kan lære meget af den. Ingen tvivl om det. Men der er altså noget, som kan være skjult for vise og forstandige og åbenbaret for umyndige, som Jesus siger det. Og så til sidst, det her med under og tegn, som ligesom bereder vej for evangeliet. Jeg læste helt for nylig her en artikel fra Norea Mediemission. Jeg tror, det hed Norea Radio i gamle dage. Det var om en mand, Habib, der tilhører Oromo-folket i Etiopien. Og jeg spurgte lige Olaf, han siger, det er et folk, hvor der er mange muslimer. Er det ikke rigtigt? Jo. Og det var også tilfældet her. Det er altså en artikel, jeg har læst helt for nylig i det her blad. Om en mand, der boede i en hytte alene, og han havde ikke sådan kontakt med andre, men han havde en radio, og den lyttede han til. Han lyttede meget til noget musik. Men en dag så kom han tilfældigt til at lytte til Mekane Jesu Kirkens radiokanal. Og her hørte han om Jesus og om, hvordan han frelser mennesker. Han syntes ikke rigtig om det, men på den anden side så var han også tiltrukket af det. Og han lyttede så til det samme radioprogram næste dag. Så skete der det, at da nat kom et kraftigt lys, som oplyste hytten, hvor han sov, og han stod op og gik ud. Og så han i et syn noget, der lignede en stor skærm. Og han så to grupper mennesker på den her skærm. En gruppe, der var lykkelige og sang, og var iklædt hvide klæder. Og den anden gruppe faldt næsten i et med mørket og græd. Der var en stemme, der sagde, hvis du tror på Isa, på Jesus, så bliver du som en af disse glade mennesker. Hvis ikke, vil dit endeligt blive som en af disse grædende. Og Habib, han tænkte først, at det var en ond ånd, der stod bag, og så ville han egentlig prøve at slå den ihjel. Men synet, det kom igen natten efter, og stemmen sagde, din familie og dit folk kalder mig Isa, altså Jesus. Jeg er vejen og sandheden og livet. Derefter gik han hjem til sin familie, og på vejen, så talte han til den her stemme, hvis du er vejen, sandheden og livet, så kan du frelse min bror Muhammed. Hvis du gør det, tror jeg på dig. Den her bror, som han nævnte, var meget syg. Han var psykisk syg og var lænket til en seng hele tiden. Da han så kom hjem til sin bror, så gik han ind i det værelse, hvor han vidste, at hans bror var. Og broren sagde, hvorfor ligger jeg her fastspændt med kæder? Og Habib satte sig ned og græd. Jesus havde helbredt hans bror. Og så gik de sammen ind til deres mor, som blev chokeret, da hun så denne søn gå frit omkring. Og Habib fortalte hende, hvad der var sket, og at Jesus havde helbredt ham. Moren hentede så imamen, og Habib fortalte om det, der var sket, og det, han havde oplevet. Og mens han fortalte, hvad der var sket, så sagde moren, I bliver jaget ud af byen, hvis du ikke stopper med at tro på Isa, på Jesus. Og han blev jaget ud af byen og flygtede til en landsby 45 km derfra, hvor han blev taget imod, godt imod, af de kristne. Men i den by, han var flygtet fra, blev 40 unge kristne, og senere blev der bygget en kirke i byen. Og i dag er der en stor kirke midt i et stærkt muslimsk område. Derfor siger vi, lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Hellige Gud, himmelske Far, vi lover og tilbeder dig, som giver os livet og alle livets gaver. Og vi takker dig, fordi du velsigner os med hele den himmelske verdens åndelige velsignelser, når vi er sammen ved gudstjenesten gennem ordet, bønderne, sangen, brød og vin og dåbens hellige vand. Her så takker vi dig for denne menighed. Vi takker dig for
dem, der har været tro imod dit ord, og vi takker dig, fordi det er godt at være her. Vi beder dig for Nordsjællands valgmenighed og for alle, som er medarbejdere og for alle, som kommer. Her vi beder dig også for din kirke ud over hele landet. Her forny os ved din ånd og ved dit ord. Så beder vi dig også for vores venskabsmenigheder i Bansko i Bulgarien og Konso i Etiopien. Herre, velsign præster og evangelister. Herre, kom til de syge og læg din lægende hånd på dem. Vi beder for Samuel og Katrin i Peru. Herre, velsign også dem og deres tjeneste. Og så beder vi dig også i dag for Rebekka og David, for Josva og Silas og Lydia og Esther Carlsen. Herre, gå med dem i den tjeneste, du har kaldet dem til, og brug dem der, hvor de er. Herre, vi beder dig om fred i verden, i Mellemøsten og fred over Jerusalem. Vi beder dig også for de fremmede, som kommer til vores land. Hjælp os til at møde dem som et kristen folk. Vi beder for alle med ansvar i vores samfund, for folketing og regering, for kommunalpolitikere i denne kommune. Vi beder for dronning Margrethe, kronprins Frederik og hele det kongelige hus. Herre, forbarm dig over vort land og folk. Og hold din beskærmende hånd over os og al øvrighed. Så beder vi også for de allersvageste i samfundet. Vi beder særligt for de ufødte børn, for deres liv. Vær også nær hos alle fattige, sultne, forpinte, deprimerede, ensomme og fængslede. Her vi beder dig for vores unge i vort land. Vi beder for de unge på LMH, på Bibelskolen i Børkop, på Bibelskolen ved Genesaret Sø og for KFS's ledertræningscenter. Vi beder dig også for de kristne friskoler. Og vi beder dig for alle, der lytter til disse udsendelser. Herre, du kender hver eneste. Herre, kom til hver eneste. Herre, hør os også, når vi stille hver for sig beder til dig. Herre, forbarm dig over os, og lad os på den yderste dag få lov at stå op til din herlighed, for Jesu Kristi skyld. Amen. Og lad os med apostlen tilønske hinanden, hvor Herres Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.